det er bare larm. Ja, det er bare støj. Det burde de gøre noget ved. Jeg har fået nogle gode, op i den by der. Ja. Det er meget nice. Men man skal også være klar på, at der kommer andre. Ja, der er mange, der kommer derop. Ja, der er i hvert fald nogen, der kan finde på det i hvert fald. Der er rigtig mange, der er jumpet op af den her gang, så jeg tænker, vi hopper et andet sted hen. Du måske fight op. Vi kan godt hoppe derop. Nej. Lad os tage herned eller sådan noget. Der. Ja. Det er fint. Der er en stor by lige bagved, bare sådan. Der er nok nogen, der lander der. Jamen det tænker jeg også, der er. Og det her er de også helt velkommen til. Jeg har så et faldskærm nu, så jeg kan komme derhen. Fordi så løber vi, så kører vi ned og nakker det. Ja. Vi er ikke de eneste, der vil ned mod den her by her. Er vi ikke? Nej, der er to andre. Så det er 2-2. Jeg lander nu. En, der lander på samme bygning, som jeg er inde her. Fuck, der er ikke noget den her. Fuck, det er lort. Jeg har stakket den ene. Super. Den anden, han kommer nu. Har du noget? Det healer. Jeg er gammel, man nok ham. Fik ham. Stærkt. Og du fik et ordentligt kill på ham. Nice. Det var dem. Vi skal bare væk herfra. Ja. Var der ikke nogen længere derinde? Nej, der var ikke noget som helst. Dårligt. Lad os bare komme væk. Ja. Og det gemmer jeg lige det. Det var altså en kniv knap.